det er Norge. Og det er Red Riders, der kommer ud med anden rytter, lige efterfulgt Norge og så det er Red Riders, der ved med tredje rytter, Norge med tredje rytter, Danmark under 14 med anden rytter, mixed up med tredje rytter også. Det er Charlotte, der er sted her. Charlotte på den flotte. Jeg kan bare få det også i til videoen, som der oplyser. Så det er altså en af vores starten er gået. Det er Freja, der sætter den på først, men altså Norge jo under 17. Mixed up, og Danmark under 14 er lige hælende. Det ligger meget, meget lige. Det er Norge under 17. Og det er Danmark under 14 lige efter, Red Riders efter og Team Mixed Up. Norge under 17 får den sat flot på, men Danmark under 14 jager dem. De har en afleveringsfejl, der var tilbage. Ja, nemlig. Da skal jeg være litt Danmark under 14 var tilbage. Norge under 17 var også tilbage. Trine får sat. Det er Norge under 17, der sender først afsted. Efterfulgt Danmark under 14. Det er stadig Norge under 17. Red Rider og Danmark under 14 side om side. Team Mixed Up lige bagefter. Men der er fart på natdagen ikke, så de har lagt sig lidt foran de andre ryttere nu. Men det er Heidi, der først vinder. Norge under 17 stadig i spidsen. Red Riders ligger så lige efter nu her med 4 rytter, men det er Norge under 17 med 5. Der er bare overfeltet, det er Danmark U14, der vinder først. Norge U17 ligger så i spidsen på vejen hjem. Der bliver hæppet på Heidi. Og det er Charlotte fra Norge, der kommer ind nu. Det er Mari, vi har afsted. Og Freja. Freja får en Mari. Det er Selina på lille Majse. Den lille sorte bunny på U14 er til salg. En pragtfuld lille bunny. Den skal gå i Europamesterskaberne. Der er en afleveringsfejl for Norge under 17. Så det er altså Red Riders, der har lagt sig i spidsen efterfulgt af Danmark under 14. Norge under 17 og Team Mixed Up side om side. Men det er Stine og Red Riders med 5 point her. Danmark under 14, 4 point. Norge under 17, 3. Det er Maja og Charlotte. Det er U14, det er U17 fra Norge. Det ser ud som om, at Charlotte vender lidt før, så det er Charlotte fra Norge, det er Danmark U14, side om side.
Lærke kæmper med Sanne herovre på bane 1. Det går forrygende. Der bliver hæppet meget på Malene nu. Det er Alberte på under 14 fra Danmark, der ryger først ind og skifter med Selina, og vi har også Norges under 14, under 17 afsted nu. Det er Stine på Red Riders. Nadia er godt kørende her på Nick. Det er Norges under 17, der går først ind. Det er Norges under 17. Det er Kom nu, Maja! Den ser lidt sur. Kom nu, Ida! Kom! Nu er der chefskib. Ja. Og vi får Norge under 17. Hun spiller lidt i hånden og kommer ind over mållinjen. Og det er Red Riders, Danmark U14 og Norge, der skifter først. Og her er det så Norge U17, der har lagt sig i spidsen. Super aflevering. Den går, så er det Ponybar op og hente en makker. Det er Norge og Danmark U14, der først får sendt sit første par afsted. Og det er Norge, der skifter først. Har lagt sig klart i spidsen nu. Her er det Red Riders, der rider ud som det andet hold. Og her får vi Team Nordsjælland ind og skifter 3 rytter afsted. Samtidig med at vi får Norges U17. Starten er gået til 2 flag. Og det er Alibi, der har lagt sig i spidsen. Start på fuld af Norge. Og det bliver Norge, der tager de 5 point. Det gør det ikke. De er slet ikke inde endnu, det er rigtigt. Her får vi sendt 3 rytter. Ja, og her får alle vi også sendt deres 3 rytter ud. Og her der er fuld fart på alle rytter og ponyer. Ja, jeg har lige et udfald en gang imellem. Men de er alle sammen på vej ned mod Forflag Holland. Og det er Norge, der først får deres første flag sat i. Så er det Red Riders, Alibi, Danmark U14 og Team Nordsjælland, der skifter. Alle har rytter nummer 2 ude. Og det er Norge, der er fast tilbage med Holland. Og for flag nummer 2, nu bliver de så lige overhalet af Alibi. Her kommer Red Riders også ind og skifter. U14 skifter, og Team Nordsjælland er også afsted med 3 rytter.
Og det er næsten side om side her for alle de flotte strædeplejer i og sender sidste rytter på banen. Red Riders side om side med Norge. Og her får vi Danmark U14. Sidste rytter ude på banen. Og her skifter Team Nordsjælland til sidste rytter. Og det bliver Alevi, der tager de 5 point. 4 point til Norge. Er starten gået til Flag Flyers. Der er fuld fart på alle rytterne. Op imod Kajlen. Og det er Red Riders U14. Red Riders og Norge skifter først. Her kommer Team Nordsjælland ind og skifter. Og der var et lille flyvende flag her fra Maja. Ups, og en snublende pony. Her får vi 3 rytter ud for Norge og Red Riders. Alle vi også afsted. Og det gør de så ikke. Norge sender sidste rytter på banen. Det gør Red Riders også. Team Nordsjælland har sendt 3 rytter ud. Og her får vi Norge. Her går starten til Farnas. Det er Norge, Danmark U14 og Red Riders, der følges ad. Det er Danmark U14, der først får deres andet bogstav sat på pælen. Forfulgt af Alevi. Norge er også med. Red Riders er med. Og her får det danske U14-hold sendt anden rytter på banen. Det gør Norge også. Alevi og Red Riders har anden rytter afsted. Her får Team Nordsjælland anden rytter ud på banen. Vi har Alevi, der har 4 bogstaver på. Vi har Danmark U14 også. Og vi har lige en fejl, der skal rettes op ved Red Riders. Her hvor Danmark U14 sender deres 3. rytter på banen. Vi gør Norge også her. Alevi har også 3 rytter ude. Her kommer 3. rytter ud for Team Nordsjælland. Danmark U14. Op efter bogstavet. Der skal være en del af det sidste skifte. Og det er Danmark U14, der sender sidste rytter på banen. Som de første. Skarpt for fuldt af Alevi. Vi har en afleveringsfejl hernede ved Norge, ellers var de også klar til at sende sidste rytter på banen. Og her får vi godt U14 i mål. 5 point til dem. Alevi får flot placeret det sidste bogstav og rider 4 point hjem. Forfulgt af Norge, 3 point til dem. Så handler det om at få tårnet til at sidde godt på kajen. Det lykkes ret godt for Alevi og Norge. Danmark U14 er også godt med. Det er Norge, der har lagt sig i spidsen. Og Alevi følger lige efter. Sender 3 rytter på banen her. Her skifter Danmark U14 og Red Riders. Det er Norge, der er på vej retur med bolden, og her får vi sendt rytterne afsted. I lynhurtigt træning.
Det er Danmark i 14, der skifter først. Der er Norge, Red Riders og alle biler afsted. Og der bliver et eller andet over ved U14, så det bliver alle biler, der skifter først til 3 rytter. Der kamp om det her. Her får vi Norge ind og sender sidste rytter afsted. Det gør alle vi også. Og det gør Red Riders også her. 3 rytter ude for både Team Nordsjælland og sprunget nogle balloner. Vi har Danmark i 14, der har lagt sig i spidsen. Super aflevering her, så er Norge med. Og det er Norge, der først sendt deres sidste rytter afsted. Og her er starten der. Jeg flytter den katte. Det er Norge, der har lagt sig og de andre er godt nu. Og så er det Red Riders, der skifter først til 3 rytter. Red Riders er Danmark i 17, og har begge 3 rytter lige. Her bliver det Freja og Red Riders, der ryger ned med klokken 15. Og starten er gået. Så er det startet. Vi har Danmark i 17, der har lagt sig i spidsen. Til aflevering, og vi har Danmark i 17 først i en anden rytter. Noget er lige bagefter. Så kommer Red Riders, Brito og Nick Stop. Alle følger godt med. Og der er topskift på Danmark og Norge i 17. Vi ligger næsten 24, Red Riders der lige efter. Her får vi 3 rytter ude på et udtale, så er det Norge, der har lagt sig i spidsen. Hvem? Afleveringen fejl Norge gør, at Danmark i 17 gentager føringen. Sikkert for sidste servicestemme, eller næst sidste service er det, her kommer Norge. Når Martin kom hjem fra russetreff og hadde blitt kvitt partysenteret på. Og det er afleveringen af Red Riders, og her kommer Sofie Niel fra Danmark i 17 og tager de 5 bag. Her får vi Norge i mål. Her får vi Norge i startholden med fart. Ej, man ser jo ingenting her. Danmark i 17. Der er lagt sig i spidsen fra Red Riders. Og det er Nå Celine løper. Red Riders og Norge i 17, der har lagt sig i spidsen. Ja, man ser jo ikke svingen her da. Kom igjen, Emil! Heia, heia, heia! Og det er Danmark i 17 der først sender 3 rytter, og her kommer Norge i 17. Red Riders 3 rytter også afsted. Nej! Så kommer Danmark Brito og sender 3 rytter ud. Kanskje klarer å plukke den fra strikken. Klokken. Og så er det den sidste rytter. Nødebåndet for Danmark i 17, der er på banen. Og Martin, vi giver lige en ekstra omgang op på skallen. Og det er mål her at tage 5 point til Danmark i 17, 4 point til Red Riders. Det var nesten så bøtta varma.
fra Danmark U14 og Danmark U17. Sidste rytter kanal. Og sidste rytter fra Alibi. Det er noget med Danmark U17. Vi ser den her. Vi har Red Bull, Janelle, Janelle is good now. Janelle. Sidste rytter fra kanal her. Og så videre her. Og så videre til, og jeg vil gerne komme til. Vi har Alibi, vi har Danmark U17, vi har noget. The last battle from with the night under 17. Last battle from Alibi. A father from Mount City. Last battle from the night under 13. Last battle from Norway. We've got Olympian. Okay, right, just don't worry. Right. Okay, you. Well done. Not bad, Michael. Det er spændende det her. Og det ser simpelthen ud til det er Danmark U17 mål her. Så kan vi lidt være det til mål. Det er mål.